Jeg har efterhånden sendt en del af de her telte ud til jer, og der er mange af jer, der har spurgt efter en video om, hvordan man sætter det op til at starte med. Så jeg tænkte, jeg ville lige lave en hurtig en her, og så I kan ligesom få hjælp til at komme i gang. Det nemmeste er, hvis man lægger den op sådan her. Der er mange af jer, der tror, det er vrangen, fordi at skuldrene ligger på indersiden. Men man kan det på ærmerne her, hvis knapperne vender ud af, så har I gjort det rigtigt. Så hvis man lægger nummer 1 ud sådan der, og så tager jeg nummer 2. Undskylder fuglelort og andet godt, der ligger på den her. Og lægger den op til, så man kan se, at den ene den har knaphuller, og den anden har knapper og knaphuller. Så passer det. Jeg tager lige lidt tættere på, så I kan se lidt mere præcist, hvad der foregår her. Fordi det er sådan lidt, det er lidt noget fnidderarbejde. Godt. Det I skal prøve her, det er at tage den side med knappen i. Knap den igennem den anden poncho. Og så igennem den første en gang til. Så der ligesom kommer sådan en dobbeltlås der. Og det gør I bare hele vejen ned. Jeg har den ene side knappet hele tiden, fordi man bruger ikke rigtig poncho-funktionen til noget, eller jeg gør i hvert fald ikke. Eftersom det bliver utroligt tungt det her, hvis det bliver vådt, så kunne jeg ikke forestille mig, at det er særlig rart at gå med det over skuldrene. Men det fortsætter jeg sådan set bare med. Indtil man kommer helt ned i bunden, det tager en tid. Så. Det var den ene side. Godt, det var det. Så den knapper ned hele vejen i den ene side. Så skal man være opmærksom her, hvor der ligesom er de her kopper, og man skulle tro, at pinden bare ville gå ind her og holde teltet oppe, og så den anden på mystisk vis skulle passe henover, men det holder ikke helt. Man skal sådan poppe dem ind i hinanden, og det nemmeste det er, hvis man tager knappen på den anden side. Nu vil jeg lægge mærke til, at nu sidder knapperne i den modsatte poncho, og knapper den. Man kan kun knappe den på en måde, hvis den skal igennem begge lag. Så laver den ligesom sådan en krølle her, men det er meningen. Så hvis man tager den, der ligger inderst, og vender vrangen ud på den, så de her 3 syninger, de ligesom kommer på oversiden der, og så popper den ind i den anden side. Det kan godt være, det ser lidt åndssvagt ud det her, men det virker rent faktisk. Fordi så vil I kunne se her, så er der ikke nogen snoning eller noget i stoffet. Så passer det her i begge sider. Og så kan man fortsætte med at knappe den anden side til heromme. Jeg plejer at lade de øverste 2 knapper være knappet hele tiden, og så have resten af dem som en åbning til teltet, hvor jeg så knapper den i midten og den nederste, når jeg ligger i lejr. Så, men det er jo sådan set det. Og nu så skal pinden så sidde herinde, men nu skal jeg lige slå den helt op, så I kan se det. Så sådan virker det. Godt. Med i sættet er der også 2 af de her stangsæt. Det er som sagt beregnet til, at 2 polske soldater render rundt med halvdelen af det her telt i lommen, så de skal finde sig en makker for at sove om aftenen. Hvert halve sæt består af 4 pløkker. De er bøjet, så de ikke ligger og raster rundt ind der. Det er nogle elendige pløkker, og det her det er også halvdårligt, men det kan man vælge at skifte ud, hvis man vil. Sådan der. Så vil I se, så er der en sort prop i bunden, og en sort prop i toppen. Det er i hvert fald rimelig nemt fra hinanden, så man kan godt blive lidt frustreret, når man prøver at sætte det op, men det vender man sig til. Så, men nu vil jeg prøve at sætte teltet op til, så I kan se, hvordan det foregår. Men jeg vil anbefale at skifte de her pløkker ud med noget andet. Godt, som I måske kunne gætte, så lægger man det hele ud først, og sætter pløkkerne i, uden at stramme hårdt ud. Jeg anbefaler, at man lige tager de her, hvor åbningerne er, og samler dem. Men der er ingen grund til at stramme det op. Bare sæt det i stille og roligt. Hvis I strammer for hårdt ud, så kan man ikke få... Så er det meget, meget svært at få pinden i til sidst.
Sådan. Nu har jeg sikkert strammet den alt for meget. Men det er lige meget. Så må man sætte sig ind i åbningen her. Jeg skal prøve at finde den inderste af de to hatte. Fange den. Den var der et eller andet sted. Og som I kan se, så falder det her gerne fra hinanden. Men hvis man kan holde trykket, så kan man skubbe den ind. Og det kan godt være, at nogle af pløkkerne de vil hedde op. Det gør ikke noget. Sådan. Bare den bliver stående. Og man kan finde pløkkerne igen. Så kan man stramme ud. Og nu kan man så stramme efter hele vejen rundt, bare man lige får lukket lågen her. Ellers er den fuldstændig umulig at stramme op, når man først har, eller få lukket, når man først har fået strammet op. Så, det er det. Det tager ikke mere end 5 minutter. Så tror jeg også, jeg fortjener min kop te. Lige her til sidst kan jeg lige sige, lige fortælle jer om mit yndlingsmod, som er utrolig nem at lave. Man laver 8 af de her. En til hver pløk. Man kan lave 9, hvis man vil have teltåbnen åben ligesom her. Og så kan man sætte dem igennem i hullerne her, og så bruge dem til at få pløkkerne lidt længere væk fra teltet. Det giver lidt mere plads indenfor, og få teltet en lille smule af jorden. Hvis det er meget vådt, så er det her canvas ikke så godt af at være i direkte kontakt med jorden hele tiden. Især hvis man ikke har imprægneret det, det har jeg ikke gjort ved min nu. Så det kan jeg varmt anbefale. Og apropos varme, det er vist blevet forår.